brænder nogen noget steder. Brænder noget. Hey! Fuck, jeg meget. Fuck, for fanden. Nej, prøv at se den der. Vi skal sgu da tage liv. Ja, den der tager liv, eller? Okay, kom så, kom nu, for helvede, kom nu! Altså, det er sådan lortemaskiner. Ja, det skal ikke spare lidt. Hey! Hey! Kom der fandme ind! Fandme!